pligt at konsterne, jeg altså fastslår, at de har fået for meget. Du er jo fuld, mand. Leopold! Bare lige en enkelt mere, især hvis det er manden, der giver. Du kan rolig bøje. Gå trygt under bord, her er gulv varm. Der har vi øl i ølhus. I morgen har vi ondt i støvhus. Tag en ordentlig tår, rastige hår. Bare lige en enkelt. Lad mig en bajer, så jeg ikke skal helt synde hen. Se munden den leger, ja nu lover den falde med haven. Mit hjerte slår kun i valsetakt, med den man kan næsten alt forstand. Man kan slutte den hellige par, hvis vi sin dejlige valsetakt. Gæsterne er gået, ballet er forbi. Rummet til en sporvogn, finde linje 10. Dagen bryder frem. Nu må jeg vist hjem. Jeg er så gal, så ellers spændt og gal. Sidder den lille kage, han slår jeg helt oval. Jeg er så fuld, jeg er så fuld af sprut, men også fuld af harme. For fuld Josef har smed mig ud med fuld musik. Her gik man rundt og troede, man var fuld af charme. Så er man bare nul og niks og meget fuld. Fornem er jeg, stolt nok er jeg, men det ene lover jeg, evigt at elske dig. Men det syder af fusel, og det bobler af gær. Min lever tager skade, og øjet for snær. Det smager som rene pis og terpentin. Men det er billigt, og så bliver man fuld som et svin. Det er det skønneste, jeg ved. På dig jeg tænker, og al min dybe kærlighed. Jeg vil dig skænke. Af dig jeg elskes må det være. En dejlig drøm at bære. Giv mig dit hjerte, så løber jeg dig, for du vil igen. Men hvem har pludselig gadedør? Min Josef er min. Hvem har pludselig gadedør? I hvert fald ikke mig. Nej. Herr Leopold, tag dem nu sammen. Kejseren kommer. Kejseren kommer. Hvad er det for en kejser, der kommer? Ja, hvor kejser? Altså kejser Frans Josef. Ja, han kommer hertil på besøg i dag. Vores kejser? Lille fransemand, hun kommer her. Ja. Jamen, for i verden havde ikke sagt det noget før. Ja, de ville jo ikke høre på os. Nej, hvor skal vi gå? I den hvide hest, selvfølgelig. Ja, enstemmigt vedtaget i den hvide hest. Til hest. Josef. Josefa! Nå, lille Leopold. Er det stadig galt med hjertet? Ja, i så fald så er den i hvert fald faldet ned igen.